siger, hvad er Mike, må jeg spørge dig om noget? Ja, det må du da gerne. Ved, har du nogensinde, du ved, overvejet at blive model, du ved? Nej, hvorfor? Du ved, du ser ordentligt modelagtig ud, du ved, ikke? Vi er gået i klasse sammen i nu 3 ugers tid, du ved, ikke? Så mig, jeg, du ved, sidder og kigger på dig, du ved. Det første nu, sådan, jeg er rigtig sjov for dig, du ser syg ud, du ved, du er ordentlig, du ved, ikke? Du kunne godt blive model. Tak. Helt sikkert. Har du aldrig gjort det, du ved, sådan? Jamen, det ved jeg jo, altså. Lyst til det, ja. Jo, men der var, altså, der var en gang, dengang jeg gik i ungdomsklubben i Viborg, ja. Så gik jeg sådan på modeshow. Gjorde du det? Mm. Altså, fordi, kan der var, jeg prøve at gå helt muligt? Ja, men det er fordi, at der var sådan nogen, der havde syet noget tøj på sygelinjen, ikke? Og så med min veninde Brisa, hun havde syet noget tøj, og så spurgte hun mig, om jeg ville gå model for hende. Og for mig, det ser du her til. Hvor fyren ikke var helt vildt, du ved, da de så dig komme der, du ved. Gå det model, jeg sværger mig, jeg ville ordentligt glo, tror jeg. Helt sikkert. Det er fordi, jeg stod, du ved, kiggede i dag, ikke? Du kommer der med det der våde hår, kaster håret, kommer ind i klassen, ikke? Mig sidder og kigger bagfra på dig, ikke? Svær din skulderparti, ikke? Du er model. Du har på skuldrene til det, du ved, ikke? Du ser ordentligt syg ud. Svær, du skal gøre noget ud af det, mand. Det kan da godt være. Det synes jeg, mand. Det er mit råd til dig, du ved. Jeg synes, du skulle gøre det 100%.